Velkommen til 5 yogastillinger, som forhåbentlig kan give dig lidt mere ro. Brug vejrtrækningen hele vejen igennem, helt ned i bunden af lungerne. Og langsomt vil du smelte ind i stillingerne og finde ro. Jeg vil invitere dig til at finde en måtte eller et eller andet blødt underlag, du kan sidde på. Og sæt dig behageligt. Gerne den her stilling her, hvis ikke det gør for ondt nogle steder. Så det er ret vigtigt, at du sidder godt til rette. Så hvis du har noget, en pude eller en klods, så kan du eventuelt lige sætte dig op på den, sådan så at der ikke er så stor tryk på knæ og fødder. Og ellers så prøver du stille og roligt at se, om du kan finde til ro, og eventuelt lukke øjnene, hvis du er tryg nok ved det, og ellers så bare prøve at se, om du kan defokusere blikket og stille og roligt vende opmærksomheden indad mod din vejrtrækning. Afspænd panden, kæberne, skuldrene. Så langsomt bare fornem vejrtrækningen, luften der strømmer ind og ud. Og så gradvist så prøv at se om du kan falde lidt mere til ro på hver eneste udånding. Samtidig med at du lige måske får en lille smule mere længde på rygsøjlen. Så som om jeg kommer og trykker lidt op på toppen af hovedet, se om du lige kan forlænge ryggen. Samtidig med at du udvider vejrtrækningen. Så dybe, dejlige indåndinger. Og udånding. Gisle. Og lad os lige i fællesskab tage 3 dybe indåndinger, hvor vi løfter skuldrene op. Og så på udånding slipper vi. Bare lad luften strømme ud gennem munden. En gang mere. Løft op på indånding. Og ud. Ja, en sidste gang. Indånding. Løft skuldrene op. Og udånding. Slip. Og bare sidde et øjeblik og fornem vejrtrækningen, strømmen ind og ud. Og stille og roligt blink øjnene op. Læn dig frem over en gang. Placer dig med hænderne under skuldrene. Fingrene godt spredt fra hinanden, så du kan mærke fundamentet under dig. Og på samme vis også mærke knæene og skinnebenene. Og så herfra begynder du stille og roligt at krumme ryggen op. Og sveje og åbne brystet. Og kig op, uden at knække nakken bagover. Så på udåndingerne krummer du ryggen, og på indåndingerne svejer du. Og hele tiden brug underlaget, hænderne, fødderne, til at hjælpe dig op med åbne brystet. Den ene og den anden vej. Sidste 3 vejrtrækninger. Indånding, åbner vi op. Udånding. Virkelig stemme ned i gulvet, så du kan åbne op. Og indånding, åbne. Og den sidste her bliver vi oppe i katten, hvor vi skyder ryg, så meget vi nu engang kan. Helt fra fingerspidserne, op gennem rygsøjlen. Og langsomt går i den modsatte i koen, stilling som den hedder. Åbn brystbenet, gør dig bred hen over kravbenene. Og tag den sidste vejrtrækning, indånd dybt. Og udånd tilbage til neutral stilling. Og på næste indånding løfter du venstre arm op, stemmer med højre ned. Rækker op, og på en udånding rækker du ind under dig selv, så langt du kan. Og tager 3 gange mere, hvor du rækker op, åbner op i brystet. Mærker, at du står stabilt på hånden og de 2 knæ. En gang mere. Længde op gennem rygsøjlen, selvom det lige bliver en så svært. Udånding nede. Og stille og roligt, lad venstre arm komme ned. Modsat side, højre arm rækker vi op. Åbne op. Og på udånding rækker du langt, du kan. Indånding. Løft op, stem med venstre arm i gulvet. Og udånding. Og husk hele tiden, hvis mit tempo og vejrtrækning ikke lige helt passer dig, så finder du dit eget sidste rundt. Indånding. Åbne op. Og udånding. Placer hånden. Lige en vejrtrækning her i udgangsstillingen. Og så herfra løfter du eventuelt hjælp med hånden. Venstre ben op mellem hænderne. Løfter og spreder tæerne, hvis du kan det en gang. Lige mærker foden solidt plantet. Og så herfra løfter du venstre arm endnu en gang op. Prøv at række, uden at glemme din højre hånd stabil med fod.
og højre hånd i, og herfra kan du række, trække vejret. Hvis det er ubehageligt at kigge med efterhånden, så bare kig ned i gulvet. Og sidste tre vejrtrækninger helt ned i halebenet. Åbner brystet, vejrtrækning for vejrtrækning. Lad hånden komme i gulvet, foden tilbage under knæene. Og så modsat side, højre fod op mellem hænderne. Lige tjek, at der er kontakt med venstre hånd, spredte fingre, venstre ben lige så. Og herfra rækker du højre arm op. Og hvis du har overskud til det, kan du synke hofterne endnu mere frem. Uden at du begynder at stoppe vejrtrækningen. Vejrtrækningen flyder. Og en mere. Og langsomt. Lad hånden komme ned. Knæene tilbage. Placer venstre knæ ud ved kanten af måtten. Højre knæ lige så på modsat side. Og giv dig selv lov til at lade store tæerne røre og smelte bagdelen ned over hælene med strakte arme. Og bare lad panden komme i gulvet. Eventuelt lad underarmene også smelte ned i gulvet. Og giv dig selv lov til og plads til at bare synke ned i underlaget. Vejrtrækning for vejrtrækning. Smelter du dybere. Bliver mere afspændt. Tre dybe vejrtrækninger mere. Og herfra langsomt. Næste indånding støtter du dig selv op med hænderne. Ruller op ryghvirvel for ryghvirvel. Og igen genfinder længden op gennem rygsøjlen. Mærker fundamentet under dig. Afspænder ansigt, skuldre. Sid et øjeblik her lige og registrer, hvad de her simple yogastillinger har gjort for dig. Og lad os afslutte med at samle håndfladerne foran brystet. Og når du føler dig klar til det, så kan du blinke øjnene op. Så vil jeg sige tak for i dag.